this show. Let's go. Hej og velkommen til DK Gaming 02. Vi skal filme her i en jungle. Fordi det har været længe siden jeg har filmet sidst, og så min gamle Let's Play ting, jeg synes ikke rigtigt, jeg fik nok likes, jeg fik ingen kommentarer. Og så synes jeg selv, når jeg så på den et par gange, den er da bare kedelig. Så jeg tænkte mig at starte sådan et jungle-eventyr her, hvor vi skal prøve at leve i en jungle. Ha' det sjovt der. Jeg synes bare, vi skal starte med at hakke noget træ. Det gør jeg altid. Boom. Og så tror jeg har tænkt mig at bygge sådan nogle, bare sådan nogle jungle-tingshuse-agtigt noget. Det kunne være virkelig fedt. Jeg har aldrig prøvet at lave sådan ting før. I hvert fald ikke, når jeg filmer. Men det kommer der sgu nu. Og det bliver nok sådan nogle episoder på, jeg ved ikke, 20 minutter, kvarter måske. Mere bliver det i hvert fald heller ikke. Det kan også godt være, at det kun bliver et kvarter, fordi jeg kan aldrig huske, hvor lang tid jeg har filmet. Og jeg sætter aldrig en timer til eller noget. Det gør jeg heller ikke nu. Det er en god måde, det her. Hakke jungletræ på. Bum. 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 Og så starter jeg jo med det her mad og økser. Det er bare for at give mig selv nogle tools til at starte med. Jeg hader sådan at starte helt fra starten af. Ja, det gør jeg egentlig. Nogle gange kan jeg godt lide det, men den her gang, der overgår jeg det. Nu vil jeg bare filme, og det skal være nu. Lige nu. Og så, så blev det sgu til noget. Hold kæft, man. Allerede en stack næsten. Så lader man sådan en lille trappe op. Dupta, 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 dupta. Er der mere her? Der. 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 Jeg er allerede over en stack. Bang. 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 Ja. Fik vi hakket et helt jungletræ. Det var dejligt. Nu er vi nok træ lige til at leve på her til at starte med. Så skal vi bare lige have fundet ud af, hvor vi skal bo henne. Det vi lige skal bare gøre, så kan vi lige sætte home der. Der er noget egetræ der. Vi laver det her. Nej, jeg tror ikke, der er mere af det. Nå. Lad os se, om vi kan finde det sted. Måske skulle det være deroppe et sted. Det ser godt ud deroppe. Så kunne vi måske lave sådan en lille hyggelige gange, der går mellem træerne og sådan noget. Ja, det kunne være meget fedt. Boom, boom. Nå. Det der jeg sagde med, at det måske bliver et kvarter 20 minutter, det tror jeg ikke. Jeg tror måske mere det bliver 10 minutter af filmet. Så. Lag. Wow.
Sådan der. Dål. Nå, men vi skulle bo lige... der lag igen. Og i det der træ, måske. Det kunne være meget fedt. Det er bare et spørgsmål, hvordan jeg kommer derover. Ja. Og hop. Og hop. Nej, nej, nej. Oj, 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 oj. Bum, bum. Hvad skete der? Det så er vi næsten over. Eller næsten. Bang. Bang. Ding, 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 ding. Vi skulle lige... ja. Vi skulle nok lige... op i en af de træer lige her i hvert fald. Ej. Nø. Noller, mand. Bare totalt noller. Og sådan helt på noller. Hey. Jeg kan ikke komme op. Hey, bukker. Sådan der. Ding, ding. Bang. Husk, jeg skal bare lige derover. Oj, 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 oj. Nej, hvad sker der nu? Jeg hader det læk. Sådan. Ej, mand. Det bliver da helt umuligt, det her. Måske kunne vi... Nej. Det er sgu ikke styr på, det her. Nå. Det er spørgsmålet, hvor vi skal bo henne. Fordi det er jo i en jungle, og vi skal være i en jungle i det her lille eventyr. Ja. Lad os bare bo. Der. Eller på den der. Så kan vi gå over til den der og den der. Så lave en sti derovre i stedet. Ja, det er det vi gør. Der skal godt nok Tarzan til for at komme derover, hvor vi skal bo. Kom så. Ja. Yeah. Bang. Nej. Han gad ikke med. Endelig har vi fundet det sted, vi skal bo med. Så tænkte jeg måske, vi kunne lave sådan en gange herfra og derover til og... Ja, sådan lidt. Det bliver meget sjovt. Men jeg tror... Jo, nej, jo, nej, jo, nej, jo. Dupsa. Så sætter vi lige home på den her.
Set home. Ja, prøv at se. Jeg er owner. Yeah. Bare rolig, jeg gør mig ikke GMH. Så er vi i hvert fald sat home her. Men så ses vi jo nok i næste episode. Ha' det godt til næste gang. Hej hej.